Så har vi fra Søren Andersens arvinger fået en del tryk, som hun har fundet i hans atelier. De ligger herinde i venteværelset foran klinikken, og man må tage et tryk til hver husstand, ellers så tror jeg ikke, der er nok. Men det er en gave, koster ikke noget, så tag vel imod det. Det er det 50 år siden, vi startede på månen. Og der er altså et meget morsomt billede hernede, der hedder Første mand på månen. Så kan I gå ned og kigge. Der er også et meget, synes jeg, fantastisk billede af H.C. Andersen. Jeg tænker sådan, nu har vi været meget hos Galschiøt, og når jeg så det, så tænkte jeg, det hænger jo sammen alt det, vi gør. Og det hedder på ærten, så det synes jeg også, I skal blive specielt mærke i, efter min smag. Men smag vil have forskellige, så jeg håber, I vil nyde udstillingen. Jeg synes, vi har et fantastisk udstillingsudvalg, som er flinke til at finde en bredde i det, de viser frem. Så det skal de have stort tak for. Og goddag alle sammen, og tak fordi I kom. Der er så mange, men møder ikke hver gang til finansieringen, så mange gæster. Og det, hvad jeg kom med til udstillingen her i Sundhedshuset, er både nogle tegninger af ældre dato, og så helt nye malerier, som er lige været tør, eller blev tør før udstillingen og blev indrammet. Og så viser jeg min vej fra de første udstillinger, jeg begyndte at udstille i Danmark. Det er faktisk ikke så mange år. Første udstilling var i 2010, men det var sådan meget lille og meget lokalt, og jeg har haft fast job ved siden af, fuldtidsjob, så alt det der, det var om aftenen, om ferien, og så alt min fritid. Nu i to år, jeg er fuldtidskunstner, og nu i to år, jeg kun maler. Mine tegninger viser min start, som er lige så skør som mine malerier. De snakker om motiver og om historier, hvad jeg fortæller i mine billeder. Og for at sådan illustrere sig. Men jeg lærer den om, og lærer den til vores dag, hvordan jeg forestiller, og så for mig vækker de mange tanker. Og det håber jeg også, mit billede eller min fortolkning vil vække jeres tanker. Og så de er ikke sikkert, at de bliver det samme som hos mig, eller de går i den samme retning. Og det er det, der er med mine billeder, at alle kigger på dem og fortolker dem efter sine livserfaringer.